Stemningsrapport af Butterfly Three-Way Bridge. Det er en af de nyeste og mest uundværlige broer i København. Den bruger sine 3 arme til at kaste mennesker ud i verden til deres mål. En voldsom følelse af stress og travlhed fornemmes, hvis du træder ind i midten af broen. Cyklister, løbere, pensionister, unge og fodgængere bruger broen som et hurtigt middel til at komme frem med. Men selvfølgelig er det cyklisterne, der drøner forbi med deres cykler. De træder i pedalerne, som kører de fra et dræbende monster. Tempoet er ekstremt højt. Man bliver slået omkuld af brisen på cyklisten. Tætheden inde midt på broen vækker en pressende stemning, fordi folk skubber og presser for at komme hurtigere frem. Men når det så bliver aften, kommer der mere ro på. En lille summen blandt en lille mængde mennesker. Et kærestepar står og nyder den helt fantastiske, ubeskrivelige udsigt ud over den smukke kanal. Solen, der spejler sig i vandet, gør det til et helt uundværligt sted. Og så falder natten hen, broen bliver helt lydløs, og der er ikke en eneste lyd.